Jeg får et sug i maven hver morgen, når jeg vågner op i det her helt fantastiske hus med alle jer tosser, der render rundt. Og jeg tænker, I reelt er min familie nu. Jeg har ikke selv erfaringer med kollektivet. Det skal jeg da være ærlig at sige. Jeg er opvokset i sådan en bedre mellemklasse. Den folkeskole, jeg gik på, var meget, eller var i hvert fald dengang meget instrumenteret. Ikke? Og der ved jeg, mange lærerne boede i kollektiv. Men det er jo sådan med, ens liv og forståelse for det, der er sket før. Ligesom, det er noget, man forstår retrospektivt. Ikke? Altså, dengang var det jo meget normalt. 70'erne, selvom vi i dag tænker tilbage på dem. Jeg ved ikke, hvor gammel det var, men hvor jeg godt kan se, at gud, hvor er det anderledes, når jeg sidder og ser på det, ikke, end i dag. Der er ikke rigtig noget forhold til det, egentlig. Andet end i dag, jeg vil aldrig kunne finde på at bo i et kollektiv. Jeg kan godt lide sådan at kunne bestemme selv. Det der med, at det nu er min tur til et eller andet, eller sådan at skulle forholde sig til en masse praktik på grund af nogle andre mennesker og sådan ting. Det lyder lidt asocialt, det ved jeg godt, men ikke andet er det ærligt. Jamen, det er klart, det er jo blefærdighedskrænkende. Jeg har lært sådan en amerikansk tv-serie, der hedder Banshee, hvor der også er sådan noget nøgenhed rundt omkring, hvor man får sådan en lille, sådan en nærmest en sok, eller sådan en lille sådan en portemonnaie-ting, hvor man sådan strammer og tillærer. Det er næsten mere åndssvagt, ikke? Fordi det er ligesom, hvis en har fået en stor plastisk operation, så siger man, det er det eneste, man ser, ikke? Men det hele er så helt. Og når man står nøgen med en sok med en sløjf, på, ikke? Det er det eneste, man lægger mærke til, ikke? Altså, og så i forhold til sådan dingler jo alligevel og slasker ind på, ikke? Altså, så står man griner. Men altså, forstår du, så er det bare en sok, der rører. Nogle gange taper man også, ligesom, sokken taper man, det bliver meget snak om det her, ikke? Men nu er det spordomt, ikke? Altså, så man kan stå med en sok, der er tapet op til inderlåret, ikke? Altså, og det ser jo åndssvagt ud, ikke? Altså, men det er også samtidig er meget praktisk også, ikke? Altså, det er nu. Men det er ikke noget, jeg synes er sjovt til gengæld. Nå jo, men altså, der er der en kameravinkel, man skal holde, og man er nødt til at, hvis man ligger ovenpå, så kan man ikke se kameraet her, så kan man ikke se hende, så skal man rykke lidt ned. Det bliver meget sådan, du ved, ikke? Og så er der tit nogle nærbilleder, så må man ikke bevæge sig for meget, for så ryger man ud af framing, sådan, ikke? Og så har der de der 30 sekunder, hvor man får, værsgo, og så tak for det, og så er det det næste, ikke? Altså, men Trine og jeg, vi kender hinanden fra gamle dage, og Thomas også, og det er jo. Jeg må bare finde en eller anden form for humor i det, ikke? Jeg ser en pige. Er det alvorligt? Det må det være, ellers så behøver du da ikke at fortælle mig det. Jeg har ikke arbejdet med Thomas siden festen, faktisk, så det her er jo et glædeligt gensyn. Trine også har jeg trods alt været i berøring med, eller hvad det hedder. Så ja, det var for os begge to, vel, i en eller anden sammenhæng, sådan det startede. Vi prøvede også at arbejde lidt sammen lige i hans efterfølgende film, den der hedder It's All About Love. Men der havde jeg lige fået en anden film, og det gik ikke rigtig op. Og så nu er der pludselig gået 20 år eller sådan noget. Men det sjove er, at det er som om, der er gået 14 dage. Ikke? Altså, tiden går så satan stærkt. Ikke? Altså, selvfølgelig har man fået noget mere erfaring. Han har fået mere erfaring. Jeg har fået mere erfaring. Men altså, festen dengang var jeg også, det var så eksperimenterende med alle de her dogmeregler, som man skulle lave filmen under. Og det her er mere klassisk, altså man sætter en lampe sidste her, ikke, og prøver at holde nogle mærker og så videre, ikke? Men og lidt en anden type historie også selvfølgelig. Hej Erik. Hej Anna. Så nu er vi så langt.